Når din sag bliver overdraget til Bygningsstyrelsen og vores indledende behandling er gennemført, vil Bygningsstyrelsens tekniske rådgiver komme på besøg på din farm for, sammen med dig, at skabe et overblik over, hvad der skal fjernes og rives ned. I denne video vil du få et overblik over, hvad den tekniske rådgiver skal undersøge, og hvorfor din viden om farmen er med til at sikre den mest effektive nedrivningsproces. Du vil blive inviteret til et møde af den tekniske rådgiver. Det er vigtigt, at du prioriterer mødet. Til mødet er du velkommen til at medbringe din egen rådgiver. På selve mødet vil I både gennemgå de informationer om farmen, som den tekniske rådgiver har fundet i offentlige registre, og oplysninger, som fremgår af din afgørelse. I vil også gå en tur rundt på farmen og kigge på det, der skal fjernes. Du skal regne med, at mødet tager nogle timer. For at mødet bliver så effektivt som muligt, er det en fordel, hvis der er et overdækket sted i læ, hvor I kan sidde sammen omkring et bord, fordi I skal kigge på kortmateriale over farmen, som den tekniske rådgiver har taget med. I vil typisk starte med at gennemgå farmens historie, baseret på et kort over farmen. Den tekniske rådgiver vil blandt andet spørge, hvornår de forskellige bygninger er opført. Alderen på bygningerne er vigtig, fordi der i ældre bygninger kan være brugt miljøfarlige stoffer i materialerne, der kræver særlig håndtering under nedrivningen. Det skal nedriverne naturligvis vide, inden de går i gang. Når den tekniske rådgiver kender alderen på de forskellige bygninger, kan han også afgøre, hvilke prøver og undersøgelser, der skal laves. Du vil også blive spurgt, om der for eksempel er asbest i tagplader eller hegn, eller om der for eksempel er brugt slakker eller anden restmateriale i veje og stier. Det er vigtigt, at du fortæller det, du ved om din farm. På den måde vil nedriverne have de nødvendige værnemidler og maskiner klar, og har fået de nødvendige tilladelser til arbejdet med farligt affald og jord, så nedrivningen bliver så effektiv som muligt. På mødet vil I også gennemgå farmens tekniske installationer og ledningsplanen. Det handler om at få kortlagt de installationer, der skal fjernes som en del af nedrivningen, men naturligvis også om at undgå skader på blivende installationer. I aftaler også på mødet, hvis der er ledninger, der skal afproppes. Den tekniske rådgiver tegner jeres aftaler ind på en ledningsplan, som du får tilsendt efterfølgende. Som det sidste vil I tale om, hvor man kan placere byggepladsen med affaldskontainere og skurvogne. Når I har sikret papirerne, vil I gå en tur på farmen for at se bygningernes stand og for at være helt sikker på, at I begge har samme forståelse af, hvor ledningerne skal afproppes. I vil også registrere det løsøre, som du har fået erstatning for og som dermed skal fjernes. Endelig vil I tjekke, at gylletanken, gylderender, ejlebeholder og lignende er tømt for flydende og fast tørstof. Er den ikke tømt endnu, skal du give den tekniske rådgiver besked om, hvornår der er aftalt tømning. Herefter vil den tekniske rådgiver gå i gang med at undersøge farmen. Der vil blandt andet blive målt op, taget billeder og taget prøver af de forskellige bygningsmaterialer. Når den tekniske rådgiver er færdig på din farm, bliver der udarbejdet en rapport til nedriverne. Rapporten vil blandt andet omhandle mængder og typer af materialer, bygningskonstruktioner, vejbelægninger og installationer, der skal fjernes eller afproppes, og om der er materialer, der kan genbruges eller genanvendes. Jo mere du har delt din viden om farmen, jo mere retvisende bliver rapporten, så nedriverne kan planlægge deres arbejde bedst muligt. Rapporten er hjørnestenen, når nedriverne skal afgive tilbud. Entreprenørerne kan bede om at komme på besigtigelsesbesøg, inden de afgiver tilbud. Når Bygningsstyrelsen har gennemgået tilbudene, får du besked om, hvilken entreprenør, der skal rive din farm ned, og en forventet tidsplan for processen.